Hej og velkommen til Rigtig Kaffe. Mit navn er Morten. I dag så skal vi se på flagskibet Åben Alle fra Miele. Mieles CM7750, som er en fantastisk maskine med et væld af indstillingsmuligheder og programmeringer og you name it, så har den her maskine bare det hele. Hvis vi lige kigger lidt på designet, super, super lækker front her i de bedste materialer overhovedet. Stort display, stor vandtank, aftageligt her, og så vil jeg huske 2 liter. Det specielle ved den her maskine er, at man har lavet 3 bønnebeholdere. Så man har mulighed for at have 3 forskellige slags bønner i, og vi kommer tilbage senere her i demonstrationen af, hvordan man kan sætte de her 3 bønnebeholdere op, man kan navngive dem, så man ved, hvilke bønner man bruger der i. Der er kun én kværn i, og så er der nok nogen, der vil sige, jamen så får vi jo lige pludselig en bismag fra noget af det andet kaffe, hvis vi putter det hele ned i en kop, eller ned i samme kværn. Men der har Miele faktisk lavet det så smart, at hver gang den har kværnet, så er der en lille børste, der kører rundt og renser kværnen, plus der bliver lige blæst lidt luft igennem, så den er fuldstændig ren til næste portion. Så den har man brejpresset og fungerer faktisk rigtig, rigtig fint. Højt justerbar kaffeudløb, og det gør den automatisk. Den indstiller sig simpelthen til koppen. Det kommer vi også til at se. Det er en ret fed features, når det først går i gang. Og her bag på maskinen, der har Miele lavet noget ret genialt, synes jeg. Der har man en lille patron, man sætter i. En lille kalkpatron, som gør, at man ikke skal afkalke selv i helt op til et år. Det vil sige, når man går ind og sætter den her patron i, aktiverer den, så afkalker maskinen selv. Man kan gå ind og programmere det. En gang om dagen. Så man slipper fuldstændig for at skal vedligeholde med hensyn til afkalkning. Alright, lad os prøve at kigge en gang her. Hvis vi lige hopper ud en gang der, så har vi de forskellige menuer her. Man kan gå ind og sætte den tænders og slukke for maskinen via Mieles mobile app. Man har op til 10 profiler, man kan sætte op, og så har man en vedligeholdelsesmenu her, hvor man går ind og skylle mælkerøret, man kan rengøre osv. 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 afkalke maskinen. Vi går lige ind i drikke. Okay, hopper en gang tilbage der, og så kan man så gå ind her og redigere de forskellige ting. Ændre drikke. Tager vi sådan som espresso først, så går man først. Mængden for drikkene kører den live, når man programmerer den. Det vil sige, den starter man ikke med. Man går ind her, parameter for drikke, indstiller hvor meget kaffe kværnen skal kværne, hvilken brygtemperatur man ønsker, hvor meget pre-infusion eller forbrygning man gerne vil have for at få endnu mere smag med ud, og hernede kan man så gå ind og vælge, hvilken af de 3 bønnekammer man gerne vil have sin kaffe fra. Så det kan man så gå ind her og sige, at jeg skal have den derfra, og sige ok til det. Og så er den i princippet klar til at brygge sådan der. Så hvis vi eksempelvis lige tog sådan en der, og sætter espressoen ind under der, så trykker vi en gang her. Og så går den i gang med at kværne. Og ikke mærke til her, så kører udløbet lige ned. Og lige så snart det længste, den kan køre ned, havde glasset ved heroppe, så vil den lige ramme koppen og køre en lille smule op. Og det vi ser her, det er en forprogrammering, som Miele har lavet. Altså den her mængde, det er det, de mener, der passer til en espresso. Og hvis man ønsker at køre videre, så kan man selvfølgelig gøre det. Så hvis vi nu siger, at vi vil faktisk gerne ramme den lige der, så trykker vi der, og så er den gemt. Voilà. Super enkelt at indstille den, og så kan man gøre det på alle drikkene. Sådan der. Vi går lige ind her, og så redigerer vi her, og så ændrer vi drikke der. Flat white. Parameteren har vi tjekket. OK. Drik. Og det, som man hørte her sidst, det er faktisk ikke fordi, at der ikke er flere bønner i beholderen. Det er simpelthen den her lille proces, der foregår efter den har kværnet,
hvor den lige kører rundt med en børste og lige lidt luft, der lige blæser igennem, så man ikke har noget malkaffe til at lægge ned i kværnen til den næste portion. Flat white'en her, der kører vi først kaffen i. Og igen har man her Miles programmering, som man kan forholde sig til, om det skal være det samme, eller man har mere i. Vi gemmer den der. Der i hvert fald, hvis man ikke kan ramme. Og her kan vi så mælkeskum i. Så har vi en, vi lader den lige stå der en gang og lige se, og lægge mærke til her, så kører kaffe mælkeudløbet lige op, så det bliver nemt at tage koppen ud her og op med den. Super lækker, næsten ingen bobler i, fuldstændig cremet, som det skal være. Perfekt. Alright, derudover så har den en masse indstillingsmuligheder her. Sådan der, undskyld, det var der vi skulle ind under indstillinger. Okay, sprog, det giver lidt sig selv. Klokkeslæt, man kan sætte den op, så man har tiden viser displayet, dato også, og timer-funktion her kan man gå ind. Og det er ret smart, fordi man har flere forskellige funktioner her. Timer 1, hvis vi går ind her, der kan man programmere, at den skal tænde på et bestemt tidspunkt på en vilkårlig ugedag eller alle ugedage, og den skal også slukke. Og den kan også sættes til, hvis man siger, jamen den må gerne tænde klokken 6 om morgenen, og så må den gerne slukke efter 2 timer eller senest klokken et eller andet. Timer 2, og som siger, den må egentlig også gerne tænde igen klokken 5 om eftermiddagen, fordi der er hjemme, og så må den gerne slukke klokken 10 om aftenen. Kan man sætte op på de her. Og man har sådan en T-timer koblet på, så man har mulighed for at gå ind og se, hvornår T'en er færdig, når man har brygget der. Og den her timer-afkaldning, der kan man simpelthen gå ind og sige til maskinen, jamen du må gerne afkalde hver dag klokken 18 eller lige se en gang her, 22, 0, 0, det siger vi OK, der afkalker maskinen, der nu er den sat til det. Okay, lad os prøve at gå videre her, så har man expert mode, koblet på, man har lidt flere indstillingsmuligheder ind i måden, man brygger kaffe og mælkedrikkene på, så den har vi selvfølgelig koblet på her, og så har man her lys, når den er koblet til, og når den er frakoblet, kan man sætte på her, og den kan også slukke efter x antal minutter / timer. Tilbage her. Den her. Hvis man nu siger, jamen i den bønnebeholder, der hedder A her, der vil jeg gerne have navn på de bønner, jeg bruger lagt ind. Så kan man altså gå ind og sætte det på her. Og sammen kan man selvfølgelig få B og C. Og går man videre her, så har man selvfølgelig lås, så man kan låse displayet. Og man har vandets hårdhed her. Alt afhængig af, om man kører blødt, middel, hårdt eller meget hårdt, så kan man indstille den til det. Sådan er lysstyrken. Ja. Både display og her. Sådan er. Og går man ind her, så har man kopvarmeren, som kan være koblet til kopvarmeren her. Aktiv kopvarmer, som man kan tilkoble her. OK. For at varme sine kopper. Indstilling udløb. Kan man koble til eller fra. Det vil sige, at hvis man frakobler det, så står de i en position, tilkobler den, så kører den selv ned og fanger glasset koblet hernede og justerer højden dertil. Så det anbefaler vi selvfølgelig, at man kører. Og så har man Miele Home her, hvor man kan styre det hele via Mieles app. Også ret genialt. Service. Der er forskellige ting, man kan gå ind og gøre her. Blandt andet, hvis man skal rense den fuldstændig for vand, så kan man gå ind i den her. Og så er der standardindstillinger, man kører tilbage til. Så masser af indstillingsmuligheder her, og ret fed feature, at man har mulighed for at indstille tænd- og sluk-funktionen 2 gange om dagen, alle ugens dage. Mulighed for at gå ind og sætte navne på de 3 bønnebeholdere. Man har mulighed for det her ret geniale system med at koble den her kalkpatron på,
sætte den til at afkalke en gang i døgnet, slipper fuldstændig for og skal tænke på afkalken eller noget som helst, den skal skiftes efter et år. Og så har du alle de her fantastiske drikke, som den faktisk klarer rigtig, rigtig fint. Kommer her. Vi prøver lige at løbe dem igennem. Ristretto, Longo, Cappuccino, Italiano, Macchiato, Espresso, Caffè Latte, Flat White osv. Og masser af indstillingsmuligheder for dem, når man skal ind i indstillingen der. Hopper over her, redigerer, finder sin drik, som man nu vil indstille. Caffè Americano. Går ind her i parametre og indstiller styrken, indstiller brygtemperaturen, indstiller forbrygningen og hvilken bønnebeholder man ønsker at tage det fra. Og bagefter så trykker man i princippet bare på mængden, stiller koppen ind under. Og når man så synes, der er den mængde, der skal være, så åbner man det. Starter her på americanoen med først lige at lave en espresso, og bagefter bypasser den bryggeren og fylder vand direkte i koppen. Mulighed for 2-kop funktion på alle drikke. Udløbet, det står lige præcis der, så der rykker vi lige koppen henunder. Det var sådan, at vi gerne havde vores Caffè Americano. Så næste gang jeg skal ind og have en americano, så siger nu har jeg lavet den helt perfekt, så går jeg bare ind her og trykker på knappen der, og så laver den præcis, som jeg har lavet den her og programmeret den til. Det var, derudover har han jo selvfølgelig Miles kapkande med kandefunktion ind under her, så man kan lave en kandekaffe, hvis man er gæster og lige skal have den første kop klaret i en fart, så har man muligheden for at bruge den her kandefunktion, som maskinen også er udstyret med. Så har vi termomælkebeholderen, hvor vi henter mælken fra. Og også igen, super nemt system, når man skal rengøre slangen her ned i drypbakken. Sådan der, og så går man lige ind i menuen her. Kommer lige en gang tilbage der i vedligeholdelsesmenuen og siger skyld mælk over. Og så kører den lige en skyldning af mælkedysen og slangen direkte, og det er noget, den gør helt automatisk, så man behøver ikke stå og vente på det eller være ved maskinen, mens den gør det. Så tager vi lige at tørre af det her, sådan der. Det var
ikke en hurtig, men en kort gennemgang af Miele CM7750 topmodel med tre bønnebeholdere, det her smarte vedligeholdelsesystem, og så et væld af fantastisk drikke. Den her gør det sindssygt godt. Super fede features med den her automatiske kophøjdeindstilling. Kort sagt, virkelig en maskine, som ligger helt i top 3 af de allerbedste maskiner på markedet. Det var alt herfra. Kom ned i vores butik, eller tjek den ud på vores hjemmeside, rigtigkaffe.dk.